Plunder. Secure cash by completing contracts, looting, or eliminating targets. Set a drop point for your team. In good spot. I'm on it. Marked a helo for us. Can you speak? Kopana, can you speak? Hvem er det, vi spiller sammen med? Hvad er det for navn? Jesper? Ivansan. Hvad? Ivansan. Ivansan, can you speak? Who is Ivansan? Jeg har keycards. Har du? Ja, ja, de ligger altid de her steder. Det siger til, at jeg ved, hvor de ligger, hvis de er der. Hvis de ikke er der, er de der ikke. Hello, can you speak somebody speak us? We don't play, we not speak us. Hvad laver du, smed? Jeg tog den der park, park. TV-skuret. Enemy UAV overhead. Der var ikke noget. Enemy UAV overhead. Der var lort, jo. Hvad sker der videre? Scavenger. Så er det så lang tid, at der er TV-skuret. Fløj lige over mig. Vi er bag med penge, mand. Hvad sker der? Og ham der Ivan Mars, han er død allerede to gange, hvad sker der, mand? Jeg er fucking magt, men vi er nummer 7, mand. Nummer 5, hvad sker der, mand? Han kan være magt. Det er for sygt, mand. Magt. Hvad kunne det være godt? I don't like to be magt with bunker gods. Bunker gods. Make the difference. Krisson. Hvad sker der med Bunker Guards? Har du ikke fundet Bunker Guards? Opana, speak. If man don't speak. Hvis man ikke spiller godt og ikke snakker, så ryger man ud. Er det ikke rigtigt, smed? Det er rigtigt. Extraction is standing by. Mark an LC for pickup. Hvad sker der? Pana. Speak. UAV overhead.
Går du ved at lave nogle penge, eller hvad? Jeg er nede i skuret nede i bøkken. Der er jo ikke noget. Der er gået 3 minutter, Jesper. Jeg kan ikke rende rundt og være marken med 12.000, mand. Der er bunkergård. Upana har left the game, og hun snakker med en fuck også ind. Hvad er det for noget, don't speak? Hvis man ikke spiller godt, men ikke snakker, man, så ryger man også videre til scenen. Jeg kan ikke bruge til noget, man også. Tag toget, Jesper. Gør et eller andet, mand. Jeg er inde i pøssen. Det er kun også to, der skal lave pengene, kan du sige. Mark out, I'm going. Enemy UAV overhead. Han har også skudt ham, den anden idiot. Hvor var de dårlige, mand. Hvad? Hvor fanden har de med til ud? De spillede ringe, jo. Skal jeg... Hvor fanden har de med ud af mine spil? Fordi de var færdige, de var dårlige, de var... De var craps ind, altså. Target has been marked. Kill them. This is Falcon 3-0. Good cut. Enemy UAV overhead. Har du været rundt i fængsel, eller hvad? Hva? Jeg har rundt i fængsel. Det er derfor, jeg kan lide fængsel. Nogle gange kan man ikke få nogle balloner derinde, mand. Han var ghost, ham der. Tag money-droppet dernede, men der er en fjende. Hvis han ikke åbner det, så er det fordi, han står og venter på et eller andet. Han er i gang med at åbne den, kan jeg se. Dræb ham, mand. UAV is out of fuel. Dræb ham, eller dræber du ham? Bounty target is down. Well done. Har du dræbt ham, Simon? Nej, han lever nede. Han gemmer sig. Jeg jagter ham. En del penge, tror jeg. For så meget var det sgu ikke. Du fik næsten 100.000 i plunder, mand. Det vil sige, at i blood money havde du fået måske 300. Ja.
Så er noget mange vinkel på, så ham det 100. Du får cirka 40% af sådan noget meget, så man skal have, når han får 100. Så skal han jo have... skal have over 200.000 på sig. It cannot be stolen. 5. Enemy attack chopper incoming. Take it down and take it down. Der er der sgu en helikopter ned, eller hvad? Ja. Ja? Ja. Yeah! Uff. Mærkeligt, de andre har været ude. Prøv at se en gang. 1, 3. Hun skal ikke med, jo. Hvem?